Goddag og velkommen. Om lidt får vi at vide, hvad vi skal have om i dag. Tak, det er fint. Nå, i dag skal vi have kornsnogen. Men der står ikke mere, så jeg skal ud og interviewe to eksperter af sted. Goddag. Goddag. Tak fordi jeg måtte komme. Det er så lidt. Nå, det er en meget fin slange, du har med der. Men sagde du ikke, at du ville tage en kollega med? Jo, det er ham her. Er det ham? Ja, han vil interviewe mig om kornsnogen. Nå ja, han ved alt om det. Ja, altså han kan bare helt snakke. Må jeg prøve at holde ham? Ja, selvfølgelig. La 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 la. Den der stang. Så kan jeg en lang sæt. Hvad er min tråd? Jeg har det forkerte tøj på. Jeg vil ikke afbryde vores interview, fordi du har det forkerte tøj på. Kasper, fæld af! Kasper, det er intervieweren, du skal have til. Han er meget fascinerende. Ja. Han blinker ikke. Det er fordi, han ikke har nogen øjenlåg. Så det siger sig selv. Ja, han kan ikke blinke, hvis ikke. Men det er fordi, men hans øjne er jo ikke udtørret, vel? Nej. Han har en ham, der dækker over hele hans krop og hovedet ned. Så man skal ikke, at han stadig åbne sin mund. Den går ikke ind i kroppen, på den her mund her. Hmm. Det er som død hud over hele kroppen, som du kan pille af. Okay. Det er ham, som set. Bortfra, at vi har sådan øjne, som behøver ikke blinke. Mm-hmm. Men ja. Men det er mist. Derfor han ikke blinker. Mhm. Nej, han er fattig i din clipboard. Ja. Hvordan kan sådan en her slange passe? Ej, det er meget underligt. Men ja. Det er, at... han startede med at finde sig en hund, og det er en dreng selvfølgelig, så hvis han skulle bare finde sig en hund. Og det var omvendt, hvis han var en pige. Ja. Og så er det, han passer selvfølgelig med hende, men så skal du simpelthen, hvis du gerne vil have ham til at passe om vinteren, så skal du sørge for, at der kommer sådan et forårsagtigt klima inde i hans terrarie. Nå. Ja. Fordi du ved jo, det har... Er terrarie sådan en slags bur? Ja. Men det er meget vigtigt, at der er lås på, fordi ellers kravler han bare ud, for han er... Nærmest en Houdini. Okay. Men ja. Og så er det, at han har to tissemænd, så han tager den ene af dem, og det hedder en hemipenis. Penis. Mm. Og den putter han så ind i hunden. Eller ikke, Og den putter han så ind i hunden, og hun der så gravid. Så har hun æg i halvdelen af sin krop, og den føder hun så. Halvdelen? Ja, halvdelen i hendes krop, den hvor langt hun var, så vil man se, okay, det er sådan som at have æg hele vejen herop til. Til navlen og sådan. Så det er lidt underligt, fordi så bliver sådan lidt tykkere der. Sådan, jeg har tykket det på mine ben og mine tykke navlen. Altså, det er selv underligt, men ja, det er sådan, det er sådan. Han er virkelig skældet. Ja, selvfølgelig er han det. Han er et krybdyr. Jeg ved ikke noget om slanger. Ja, men du burde vide, at det er et krybdyr. Hvis man skal tegne sådan en her slange, skal man så tegne hvert enkelt skæld? Nej, så vil du bare gøre sådan en wee-wee. Nå, okay. Tegne det få. Altså, Kasper, du må ikke elske mig så meget. Okay, hvad spiser han? Nej, jeg svarer ikke på dit skældspørgsmål, desværre. Men ja, den kan bruge sin skæld til at kravle sig, for den kan vende dem om, sådan så den kan bruge sådan nogle klatrekroge. Jeg tror, mit hår hænger fast, ja. Selvfølgelig gør det. Han elsker varme. Okay. Ja. Så han kan altså kravle i træer? Ja. Han er en klatresno. Det er da meget smart. Ja, han er så behagelig. Det er ikke det, vi taler om lige nu. Undskyld! Nå, må jeg godt spørge dig nu, hvad er det, han spiser? Han spiser mad. Men hvis man skulle sige det specifikt, så skulle man sige, at han spiser mus. Han spiser ikke sådan noget. Han spiser noget. Slurper. Nå, han slurper bare mus. Okay. Ja, så han starter bare med sådan lige at finde en mus, fange den, kvæle den og så spise den. Den sluger den, og den har tænder, men den bruger den faktisk mere til at beskytte sig med og sluge føden. Så tage den, tage den ind i munden. Ja, okay. Det er den sådan bruger til. Okay. Er der andre spørgsmål? Ja, er han god som kæledyr? Altså, ja, selvfølgelig er han det. Han er en sno. Så man behøver ikke at være sådan meget ekspert ligesom dig, for at have en sno som kæledyr. Nej.
Og så længe du talt med et par personer, som kender navnet Snore. Så for eksempel, Snore er ikke giftig. Ingen slags Snore. Så skifter han ham hver anden måned, men der skal du pille ved ham, fordi så bliver han helt grå. Sådan, så han sådan, jeg kan sige det, over hele kroppen, sådan, så han ikke kan se noget. No. Og det er ikke så godt, hvis han ikke kan se noget, for så kan han jo ikke se, at der er nogen, der lige pludselig gør sådan her på dig. Og så bliver han sådan lidt, hvad gør det? Og så bider dig. Det er det, han bruger tænderne til, selvfølgelig. Nå ja, til at forsvare sig. Ja. Mm. Og derfor så skulle du ikke holde ham ind, til han er færdig med det. Du skal ikke kæle med ham bagefter han er spist, fordi så er det sådan, så kan det være, han kaster op. Og så bliver han nemlig lidt sådan lidt stresset og kan være sådan lidt, ah hjælp, og så kan det være, der er sådan, måske også spidder dig. Nå, men han er faktisk lidt slimet, fordi der er mange af de her slanger er slimet. Det er bare noget, jeg tror. Men faktisk er de meget glatte og behagelige. De er ikke så slimer. Men de er mere sådan våde, hvis jeg skulle sige det. Ja. Yeah. Fugtige. Kasper, bliv over hos intervieweren. Hvor stor kan han blive? Sådan 61-182 cm. Det er ret langt. Ja. De bliver ret lange. Altså, ham der, han burde nok blive sådan 150 cm eller sådan noget. Okay. Ja. Og så skal jeg tage din hånd ind i hans hoved, fordi det er ret ubehageligt. Mennesker kan heller ikke lide, at der er nogen, der gør sådan her for dig. Ja, selvfølgelig kan vi ikke lide det. Au, du ramte lige en rift, jeg havde her. Helt ærligt. Er der noget andet, du vil spørge mig om? Ja, hvilken type er han? Altså, fordi Snore har jo mange forskellige mønstre og sådan noget. Altså, han er en, en sunglow, en solskin, hvis man kunne sige det sådan. Ja. På dansk. Så er der også forskellige andre, men jeg nævner kun et par få af dem, som der er trækul. Hvis man tror også, at det er dansk fra engelsk. Og så er der slikkane, som han... Candy cane! Ja, det kan man, det er også noget, der hedder. Der er også en ultra, det lyder ret sejt, ikke? Ja. Yeah. Og så den, der hedder Okiti. Det lyder ret sjovt. Okiti? Ja. Og så er der selvfølgelig også den, der hedder Lava og Blodrød. Den er bare... Ja, den er meget rød. Ja. Det er sådan nogle af dem, der er. Hvad for forhold har du til din slange? Fordi... Jeg købte ham i 2018. 6. i 10. Den 6. oktober? Ja. Nå, så er den da ret ny. Ja, altså. Derfor har jeg aldrig set ham skifte ham. Jeg glæder mig til, at gøre det. Hvorfor det? Så kan du ikke holde ham. Nej, men det er også fordi, at det bliver første gang, jeg ser ham gøre det. Nå, det bliver spændende. Ja. Så er han helt blevet grå. Men så synes jeg, at han er rigtig sød, for jeg kan godt lide ham. Han er rigtig sød. Så jeg kæler næsten med ham hver dag. Altså ligesom så meget, jeg lige holde ham i dag. Ja. Han er dejlig. Indtil jeg nærmest kommer over til ham hver dag. No. Men han er 5 år, men, og han burde blive 25, men faktisk hvis han var vild, så kunne det være, at han kun blev 6 eller 8 år. Nå, det er en meget, meget stor forskel, at man kan gøre ved at få dem som kæledyr, ja. Fordi jeg tror, der er noget med maden, og at den ikke kommer ud for rovdyr. Ja, fordi vi kan jo sørge for, at der ikke måske er en rotte, så han spiser en mus, som der har spist affald eller sådan noget. Ja. Fordi det er nemlig sådan, at der sætter og sådan noget, tror jeg nok. Og så er han en dreng. Jeg tror, jeg har hørt sig. Han og han Kasper. Yes. Er du sådan, at det her, om siger om dem? Okay. Jeg må give mig lige den igen. Ja, her, du får ham. Okay. Kasper, kan du komme op og se mig? Så. Farvel. Farvel. Farvel, det var dejligt at snakke med dig. Ja, i lige måde. Jeg tror, han er lige her, og han kravler bare om bagfra. Ja, så. Hej! Tak fordi I så med. Der kommer snart flere videoer, men husk, snart er relativt.